kan lide den, jeg har her. Den løfter fra 60 cm til 1,40 m og løfter med 300 kg. Det er der ikke noget, det jeg har haft indtil nu, der kan. Det er en stor dag for det lille firma Mutech fra Middelfart. Efter at have handlet med hæve-sænke-løsninger for andre leverandører i over 20 år, har virksomhedsejer Michael Østergaard nu udviklet sine egne løftesøjler. Den her, jeg har stående her, den er lige under 60 cm, når den er nede, og så kommer den op i 1,40 m, når den er slået ud. Man kender systemet fra hæve-sænke-bord, men en løftesøjle kan bruges til mange andre ting. Jamen, de bruges i industrien til det samme, som man egentlig kender inden fra kontorerne, til ergonomi, svejsebord, eller det er pakkebord, eller hvad det er, montagebord. Mutech leverer skræddersyde hæve-sænke-løsninger til industrien, plejesektoren og til private. Du kan finde Mutech på mutech.dk.